jeg selv erhvervskvinde og har været 20 år i en virksomhed med til at bygge den op i Sønderborg, så jeg kender om nogen til erhvervslivets kår og rammer. Vi har lavet en erhvervskontakt, hvor der er én indgang til erhvervslivet. Så der er én person, de skal henvende sig til, og så må vedkommende selvfølgelig finde ud af hos sine andre kolleger, hvad er muligt her. Samtidig er vi ved at lave en erhvervsfremmestrategi. Det er vores erhvervsudviklingscenter SET, der gør det. Men på basis af, at jeg har fået indkaldt sammen med byrådet over 100 virksomheder, det gjorde vi sidste efterår, og fik deres bud på, hvad er vigtigt for Sønderborg og for jeres rammer og jeres vilkår. Og ud fra det, så har vi nedsat en gruppe af erhvervsvirksomheder, lige præcis for at få lavet den her erhvervsfremmestrategi, som det nye byråd så kan tage over. Jeg vil gerne af med dækningsafgiften, fordi dækningsafgiften er kun i situationstegn mellem 9 og 11 millioner, men det er mere signalet om, at vi er den eneste sønderjyske kommune, der har det. Og det betyder noget, når erhvervsvirksomheder skal etablere sig, skal synes Sønderborg er interessant eller vil være her. Og så kan det godt være, at nogen der siger, at det betyder ingenting, men det gør det for arbejdspladser og vækst og udvikling. Og det er private arbejdspladser, vi skal satse på. Min vision er, at vi skal have endnu mere til at ske. Og det er dokumenteret, at det er iværksætteri, der giver flest arbejdspladser. Vi skal både hjælpe dem, når de starter, men vi skal også hjælpe dem i en modningsfase, fordi der er rigtig mange iværksættere, der får startet, og så bliver de bremst af et eller andet, fordi de kan udvikle, men det er ikke sikkert, at de kan alle de andre ting, administrative ting, og lave en business case. Og der skal vi være meget, meget hjælpsomme, synes jeg. For i sidste ende, så er det private arbejdspladser, vi skal leve af i Sønderborg. Det er jo ikke offentlige arbejdspladser. Det er ikke alle, der synes, at erhvervslivet skal have lov til alt det, de får lov til. Men det skal de, fordi det er dem, der skaber værdierne, dem, der skaber den vækst, vi skal have, og det er dem, der skaber den fremgang, vi skal have. Hvis jeg skal bruge penge i kommunen til den velfærd, vi gerne vil have, så skal der være nogle penge, der kommer fra det private erhvervsliv.